Men jeg føler sådan, der er bare fucking meget community i det. Hvad med Onepixel? Ser du ham nogensinde? Er han ikke sådan the goat? Jeg kender ham okay godt, for sådan inden han overhovedet sådan streamede, eller med 100 viewers sagtigt, var jeg inde på hans stream et par gange. Okay, sygt. Lånte hans gamle AV's og sådan noget. Ja. Men nu er han jo sådan blevet lidt big time. Ja, han er blevet kæmpe big time. Ja, og sådan svarer ikke folk og sådan noget. Okay, det er det der. Han er deroppe nu. Ja, han er lidt sådan big time, ikke? Okay, sygt. Han er også gode venner med Sibyl der, som en af de gode venner. De har også sådan, de har lavet lidt forretning sammen, det der skinbit der. Ja. Så sådan, jo, men jeg føler også, at sådan, hans segment er meget sådan, sådan barnet på en eller anden måde, ikke? Ja. Altså, det kan jo være sådan, både godt og skidt. Ja, jeg forstår. Sidder bare der, gold, du ved, og åbner cases. Det er sådan, det er fint nok at se en gang imellem. Ja. Men altså, det er ikke det, jeg ser mest af. Fair. Forstår. Device the goat. Storhedsåne, hey, det må man give ham. Ærligt, han har også fortjent det. Han har fortjent det, han er oppe. Han har meget at have det i. Jeg føler faktisk, ham og Cadrel minder lidt om hinanden. Jeg ved ikke, om du ved, om Cadrel er. Det er sådan en LOL-streamer, som også laver sådan noget watch parties. Dansk også? Ja, nej, ikke